Vi er i Nørrebroparken, og i dag skal vi kigge på noget graffiti. Vi skal tage en lille rundtur langs murene her, og snakke om, hvad der foregår. Snakke om, hvad det er for noget kunst, vi ser på de her vægge. Og vi ved ikke så meget om graffiti. Så, derfor så har vi inviteret nogle venner, som der gør, og som der synes, at det er rigtig spændende at dyrke og holde øje med, hvad der foregår rundt omkring. Så synes lige, vi skal byde dem velkommen. Jeg hedder Mikkel. Ja, jeg hedder Lukas. Jeg har malet on off siden jeg var 15-16 år gammel, tror jeg. Så det må jo blive en 10-12 års malerier efterhånden. Ja, jeg tror jeg har malet lige lidt mindre. Jeg tror først jeg gik i gang rigtigt, da jeg var 17-18 år gammel. Modsagte fordi at mine venner var blevet skide gode til at male, og så synes jeg det så totalt sejt ud. Vi skal finde ud af, hvad er det, der foregår. Hvordan skal man beholde sig til det her skrift, man ikke kan læse? Hvad er det for nogle teknikker, der gør sig gældende for at kunne lave diverse figurer og æstetikker? Så det tror jeg simpelthen bare, at vi går en lille tur, og så tager vi en snak om det. Graffitien udspringer jo af den her ulovlige akt af at male. Uden tilladelse i virkeligheden. Når man tænker graffiti, street art, så tænker man spraydoser, hvilket også klart er det fedeste, sjoveste og mest effektive at male med. Men når man ikke har så mange penge, så er det hammerne dyrt. Det koster 30-35 kroner stykket, ikke? Så er det simpelthen bare en god gammel gang spandmaling, fra da du malede stuen sidste gang, så lige tag resten, blande en lille smule gul, rød, et eller andet i, og så kan du ligesom grunde op med den, ikke? Male bogstaverne med rulle eller med pensel, og så kan man lægge spray oveni. Du har ja, dem der ruller, dem der maler med spraydåser, dem der tagger med tusser, eller laver plakater og plaster op forskellige steder, uden at have tilladelse til det også. Man kan sige, det er alt sammen forskellige små subkategorier, som egentlig alle sammen går under overbetegnelsen graffiti i virkeligheden. Jeg vil sige, altså hernede i Nørrebroparken, der er der jo sådan lidt sådan, altså, ja, der er jo som sådan ikke nogen regler, men man kan sige, de uskrevne regler, der ligesom hersker hernede, det er også ligesom, at ja, vi har de her flotte lange vægge, hvor der er god sol på og masser af plads hele dagen lang. Og det er jo også et optimalt sted, hvis man vil lave en stor detaljeret produktion. Men altså, kan man så se herovre, på den her side herovre, der har vi en skyggeside. Der er lyset lidt dårligere, og der kan man sige, der er det lidt mere folk, der måske er ved at komme i gang med at male graffiti. Der ligesom øver sig derovre, og sådan, der behøver det ikke at være helt lige så gennemtænkt, som nogle af de større produktioner hernede i hvert fald. Man maler ikke over en andens for at ødelægge det som sådan. Man maler der, fordi man har behov for pladsen til at skabe noget nyt, så at sige. Ja? Der er også sket meget på graffiti-fronten, altså malingen er blevet bedre, og kappen, der snakker vi om dyssen på selve spraydåsen. Og altså med tiden, der er jo kommet 1000 forskellige dysser, og man kan lave mange flere forskellige ting med det. Men ja, tilbage i 80'erne og i 90'erne, der var det altså maling fra Silvan, der herskede, og så de her standarddysser, som ligesom kun har et specielt output. Og det er sådan, det vil jeg i hvert fald sige er meget, meget karakteristisk for det her, at det ligger, ja, de her, cirka den her tykkelse streger, ikke? Og det er ligesom det gennemgående hele vejen igennem, okay. Hvor vi vil kunne komme til at se på andre ting hernede, hvor der er blevet brugt andre former for dysser, ja. Og andre sådan spray-teknikker, ja. I virkeligheden. Ja. Men det her, det synes jeg bærer meget præg af, at det faktisk er ja, sådan en standard fat cap, som det hele ligesom er lavet med. Så man kan ligesom sige, at det er den samme type pensel, der er blevet brugt til det hele. Jeg kan på ingen måde se, hvad der skal stå her. Hvis der husker stå noget, altså... Hvordan skal man forholde sig til det? Fordi der er jo en eller anden form for skrift, men jeg kan ikke læse den. Hvad er meningen så? De bogstaver, man vælger at bruge, det er ligesom bare det, der sætter ja, rammen. Det er en form, som du så kan fylde ud altså på en masse forskellige måder, men som sådan, så er det egentlig heller ikke så vigtigt, at man læser det, som der står, det er mere altså former og figurer, og man kan sige, så ofte der gør de her graffiti-malere så den lille tjeneste, at selvom at, ja, at det
praktisk talt er umuligt at læse for det utrænede øje, så er folk ofte så flinke, at de ligesom så sætter deres one et sted i en lidt mere et one, hvad er det? Læsevenlig font. Det er ligesom ens graffiti-alias, så at sige. Det, okay. Det er navn, man skriver. I takt med, at, at du har simpelthen fået flere muligheder inden for farvevalg og tryk af dine dåser og ja, forskellige dyser, altså et større penselarrangement, så at sige. Større palette. Ja, større palette, så kan man se, at så også lige pludselig så begynder man at lave fotorealisme også. Fordi at dåserne simpelthen er blevet så gode, at man kan lave noget præcisionsarbejde. I det her, der kan man også se, at der har de også brugt en teknik, hvor at du faktisk masker ting af, hvor over på det andet, der er det frihånd, en type dyse hele vejen igennem. Hvor her, der kan man se, der arbejder man faktisk slet ikke i faste streger. Det hele, det er ligesom dustet ind over, og du ligesom støver og blender farverne med hinanden i stedet. Samtidig med, at man kan se, at til nogle steder som her og her nede ved neglen, der bruger du simpelthen et stykke pap eller en plade og holder imod, sådan så at du kan lave nogle skarpe kanter og lave nogle andre effekter, end man gjorde førhen i virkeligheden. Og simpelthen ende med et mere fotorealistisk resultat. Og der er vi jo over at snakke en helt anden stil, end vi så før. Det er jo det, der netop også er så fedt, at det er bevæget sig væk for kun at være de der bogstaver, men man også begynder at se fotorealisme og bare deciderede characters og landskabsmalerier, der er også nogen, der laver. Og sådan. Altså, graffiti er blevet så meget mere end bogstaver. Altså, det er blevet kæmpe bredt, ikke? Det er også, nu kalder man det så street art, eller i stedet for sådan noget, men altså, same, det er jo det samme. Det er lavet på samme vilkår med samme materialer. Der kan man også se her, der begynder vi også at arbejde med nogle andre typer caps eller dyser, så at sige. Fordi som vi så før, der havde vi de her tynde små streger. Men så her, der er vi altså oppe i, at du kan se her, at der er altså blæs på. Det er et tryk, der har lavet hele den her store plamage. Og hvis man kigger på en linje som den her hernede, den er så også lavet med en dyse, der simpelthen dækker et meget stort område. Men i takt med, at du så sprøjter og trækker den tættere og tættere på dit emne eller væggen, så får du den her kileformede linje i, og det er jo, ja. Og det er det, der er så skidesvært at arbejde med, ikke? Eller sådan skidesvært at lære, eller sådan at finde ud af, men det er bare det der er så fedt, at man kan med alle de slags dyser, der er i dag, ikke? Fordi de spænder vidt med, hvor meget der ligesom kommer ud på én gang. Og så kan man lave alle de der effekter, hvis man ligesom mestrer den, ikke? Fra sådan helt tyk til helt, helt hivskarpt tynd. Nu er lidt ligesom før, at der har vi noget af det også mere, jeg vil vælge at kalde det moderne graffiti. Det er bogstaverne ligesom røget ud af vinduet, og at det er karakterer, man laver i stedet. Og her der kan man også se sådan rent teknikmæssigt, at der er også blevet benyttet en helt anden teknik, end der var for eksempel over på den første derovre. Hvor at der i den konstellation, der vil du typisk lægge alle dine farver først, og så det sidste du gør, det er at du lægger din sorte streg og ligesom rammer det hele ind med den. Hvorimod her, der kan man se, at der er den sorte faktisk blevet lagt før mange af farverne, og så er farverne blevet lagt ovenpå, hvilket gør, at man kommer helt ned og får nogle meget, meget tynde sorte linjer omkring dit værk, som altså kan blive tyndet ned, eller det man kalder at skimme eller cutte sine linjer helt ned til, altså virkelig, virkelig tyndt. Meget tyndere, end du ville kunne opnå med en dyse. Det her er lavet med det, der hedder en skinny, som er en meget, meget tynd dyse. Og det, som den ligesom ligger en ramme om, det er det, man kalder for en second outline. Jeg vil nok kalde det her for old school wild style. Det er også. Og det er også især fordi, at der kommer mange af de der klassiske, helt gamledags elementer med pilene, som er utrolig klassisk for sådan en gammel.
Nej, ikke nødvendigvis. Wildstyle, det er mere det der, at det bliver relativt ulæseligt for ikke det ikke trænede øje eller sådan. Helt klart. Og bogstaverne ligesom hænger sammen og kædet sammen, så det er ikke bogstaverne, der er i fokus, det er helheden. Det er formen, bogstaverne danner til sammen, ikke? Som ligesom giver det hele. Men der kan man se, altså, der, de har også lige fået flettet en fin lille stjerne ind og en masse pile og sådan noget. Hvilket er meget, meget klassiske elementer i sådan en old school grafik. Her, der kan man så sige, der er vi ude i en lidt større, det man kalder en produktion i virkeligheden. Hvor der er flere malere, der er gået sammen om at lave noget, hvor man siger, de laver hver deres ting. Men som man kan se, så har de valgt at koordinere farverne. De har en fælles baggrund, der løber hele vejen ned. Og farverne, som de har benyttet i hver deres piece eller værk, om man vil, de er så også koordineret i farverne, sådan så at det ligesom er de samme, samme palet, man bruger hele vejen rundt. Det, der er blevet lavet her, for i stedet for den der klassiske, helt clean, sorte streg indramning, Så har de lavet det sådan, så det nærmest bliver pixeleret eller sådan i små firkanter, som om at det er en dårlig opløsning eller sådan. Man ved hvad der foregår, men det bliver brudt op i små brudstykker og bare egentlig bare gjort pixeleret, hvilket er sindssygt svært at få det til at se ordentligt ud, ikke? Og her der har vi jo så også hvor at en character og endda en meget detaljeret character i virkeligheden går ind og dobler som et bogstav. Så kan vi lige rykke ind på noget af det tekniske her igen. Og der har vi en anden type måde at bruge spraydåsen på, som er, man skal nok lidt tæt på for at se det. Men hvis man kigger på de her, som ligner sådan nogle lidt små splatklatter, men stadig ligesom er meget lige og følger kanterne her. Det er en teknik, som hvor at man blandt andet så tager man og tømmer noget af det tryk der er inde i en spraydåse, der ligesom gør at malingen kommer ud. Det kan man fjerne ved at vende den på hovedet og så tage noget af trykket fra. Og så når man trykker en lille bitte smule på sin spraydåse, så i stedet for at sende en konstant stråle ud, så spytter den ligesom en lille smule maling ud i stedet, som kan give de her virkelig, virkelig fine, tynde, lidt splattede linjer. Det kan give en rigtig fed effekt i forhold til at lave sådan nogle små splat, nogen, i stedet for at lave en helt klassisk hvid streg som white line. For det er jo et highlight på bogstavet der, hvor den ligesom skulle skinne i forhold til, at solen skinner på. Det kan bare give meget, det kan give et rigtig fedt udtryk i forhold til, at den ikke bliver ligesom markeret, og man ikke lægger mærke til det. Det er sådan, det falder ikke lige ind i øjnene, før man sådan går tæt på og kigger, fordi at det bare ser naturligt ud på en eller anden måde. Det her piece, der står så Trio, men der står Nasty og Ryans dernede. Og så kan man jo så godt friste til at tro, at det er dem, der har lavet det, men det der, det er garanteret et yo, eller hvad man nu vil kalde det, hvilket er sådan lidt en levn for den hiphop-kultur, der fedt udspringer af, hvor det ligesom er, at man giver den op for hinanden. Hvis man laver et fedt piece, så skriver man lige yo, Nasty, for eksempel, som de har gjort her. Bare lige sådan en lille hilsen, som lige smider de andres navn på. Og her der kan man se, at de i hvert fald har at gøre med AIM og IAC, som er crews, som er grupperinger af flere malere, der ligesom holder sammen. De fleste crews bruger tre bogstaver. Tre bogstaver som regel er forkortelse for et eller andet. Det kan være én ting, det kan være mange forskellige ting. Det er sådan lidt, det er lidt frit, det er hvad man selv har lyst til.